Hallo til YouTube og velkommen tilbage. I dag der spiller jeg noget Public Zombie. Spiller Transit. I skal nok få at se hvad jeg har i køleskabet. Køleskabet er ved farm. Man kan igennem sine våben indtil man vil bruge dem. Jeg vil finde nogle nye ting. Jeg vil bare vente. Jeg håber bare en af dem bliver klar nu. Hvis ikke så... jeg gjorde en af dem der, så vi starter bare nu. Og så håber jeg, at jeg kan komme langt med dem, med de her jeg spiller med. Jeg håber jeg kan få gode ting. Jeg vil gerne vise en cool glitch, men det kan man desværre ikke i custom eller public med helt mener. Så jeg viser jer den på et tidspunkt, når jeg spiller custom, okay? Og den skal vi nok få tid til, når jeg engang er færdig. Jeg skal nok mute alle dem der taler lige nu. Men det gør jeg lige nu. Og sådan der. Og jeg gætter. Ja, og turbinen den kan kun bygges herinde. Der er kun en del inde i der, hvor man starter. Stewie, you got some bullets for the old man? I'll blow them out. Ja. Hold tjek noget. Ja, det er så en månesten. Sådan noget man kan bruge. Have I mentioned I despise personal interaction? Lay on, McDuck. Ja. Så rimelig godt, hvis alle kommer ombord. Men betydelsen, du ser med en bossline. Og det er så ham, der er der. Det er ham, der siger det hele. Stupid skin monsters! Og jeg venter bare til, at orkestren kommer. Og jeg venter bare til... Jeg skal ikke åbne den i hvert fald. Jeg skal nok til 2 kasser. Og jeg gad, fordi måske vil jeg hoppe af her og købe et våben. Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke hoppe af, fordi der er ellers et våben lige der på væggen. Og det er tæt ved jetgunnen omkring her et sted. Jeg ved ikke lige, hvem der havde åbnet der. Men det skal man så passe på med, fordi der kommer rimelig mange zombier flyvende og alt sådan noget ind ad vinduerne. Og som I kan se, så kan de komme over det hele. De kan komme fra væggene og alt sådan noget. Og så her der kan der godt komme sådan nogen, der hopper op på sit hoved og prøver at dræbe. Men når man kommer forbi det der skilt, så har man klaret det. Så kan man ikke længere blive ramt af nogen. Så er der sådan en del herinde, tror jeg. Yeah, this will be great for the when you
skal jeg bare lige hurtigt overleve det her. I do not believe this is the best route to where we are going. If my calculations are correct, this should be the final piece of this puzzle. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg bare gik ind igennem bussen, og så bare... Så fik jeg så mit yndlingsvåben. Det vil jeg så... Jeg ved ikke, om jeg skal med. Back for emulator. Okay, det skal jeg så. Og se, det er så også noget man kan finde, så man kan komme op på taget. Der er 2 ting, så man kommer op på taget, men jeg er bare sikker, så jeg tager den sikreste vej. Så kan jeg ind og lægge den her, det skal jeg så, når jeg er færdig. Så tager jeg bare ultraviolet. Det er så 5-7 Packer Puncher. De er okay, synes jeg. Jeg synes bare, det er mega dårlige lige nu, når man tænker på, at man er Python. Så har vi det. Du skal ikke filme. Hvorfor ikke? Du må ikke lade filme. Hvem har sagt det?